Nu vil jeg vise jer, hvordan I laver jeres egne lækre italienske boller, som har en sprød skorpe og et dejligt lækker luftig indre. Her er de ting, du skal bruge: gær, mel, salt, decilitermål og en rørmaskine. Du skal bruge lidt under halvdelen af de 50 gram gær, så det vil sige en 20 gram, du smider op i decilitermålet. Når du har puttet ca. 5 dl lunken vand oven i gæren, tilføjer du lige 2 teskefulde salt. Og så pisker du det hele ud, så at gæren er helt opløst. Så er gæren opløst, og saltet også, og vi kan nu hælde vandet op i vores rørmaskine. Så tager man 9 dl mel. Cirka 9 dl. Inden du tilføjer melet, skal du lige have fundet de her 2 rørkroge til din rørmaskine. Du starter ud med den her flade en, og så virker du rørmaskinen. Start maskinen på lav hastighed, og nu kan vi begynde at tilføje melet lige så stille. Så, når dejen er lige blevet rørt sammen, så det bliver jævn i konsistensen, skal den lige stå og trække i 10 minutter. Efter de 10 minutter, så kører du bare fuld træk på. Nu kan I se, nu er dejen begyndt at kravle op. Så er det tid til at skifte krogen ud med den anden. Af med den. Og så kører vi igen. Her kan det altså lige være en god idé lige at holde hånden på sin rørmaskine. Så det er lige et fint lille øjeblik, hvor man kan stå og klappe sit køkkendrej lidt. Dejen er færdig, når bunden af rørskålen er helt fri for dej, og det hele sidder rundt om krogen. Så, nu er den der. Og så kan man lige med et par våde fingre hele med. Smid film på den, og så stil den enten et lunt sted i 3 timer, eller i køleskabet natten over, eller til du kommer hjem fra arbejde. Og jeg har fundet ud af, at et godt lunt sted her i huset, det er faktisk oven på husets router, internetforbindelse. Der afgiver en dejlig god varme, og så kan man bare lukke for skabet og lade dejen passe sig selv. Så er det bare at vente og få tid til at gå med et eller andet godt. Det kan være, at man skulle tage opvasken. En god halv time før, at der er gået de her 3 timer, der tænder du for ovnen. Og den må godt være rigelig varm, og det betyder så varm som muligt. Så hvis du kan skrue den op på 300 grader, så vil det være rigtig fint. Den er dejlig bubbly, rigtig lækre, store bobler, der er kommet her. Inden du hælder dejen ud på bordet, er det meget vigtigt, at du får strøget godt med mel på. Og der har jeg erhvervet mig den her. Og den hælder vi så ud her. Og den skal lige have et godt drys mel ovenpå igen. Sådan en dejskraber her, den er rigtig god til sådan en våd dej her. Når man skal lave et brød om til boller, så starter man med ligesom at skære ud her, og der er det vigtigt, at melen er der, så den ikke klister for meget. Det gør ikke noget, at størrelserne bliver lidt ukurante, det gør dem bare lidt mere rustikke. Så har vi skåret alt det op, og nu skal vi have over på noget bagepapir. Der skal lige være lidt luft imellem dem, så de ikke vokser helt sammen ind i ovnen.
Den letteste måde at flytte bagepapiret med bollerne på, er helt klart med sådan en pizzaspade her, og de er til at komme til for penge. Alternativt så kan man bruge et tyndt skærebræt til lige at flytte dem med. Sådan. Så skal de bare herinde i ovnen på en rigtig varm bageplade. God fornøjelse.